Vent lidt! Pas på! Vi er ikke kommet herned endnu. Hvad? Jeg tror, vi skal holde her. Det gør den ikke. Prøv lige at svare, Søren. Er I klar? Ja! Den skulle ikke have haft ret længere derhen, før den var skubbet før tiden. Der er knækket mit fejl. Lejren knækket. Den knækket. Nej, det er varme. Er der bål? Er der bål? Det gik simpelthen så hurtigt, at jeg slet ikke kunne følge det. Den havde skrald på, den var det. Jamen, sidste år, det var ikke nær så stort et knald. Var der kun én raket bundet til? Var der to? Var der kun én raket i? Ja, det tror jeg også kun, ja. Det tror jeg sgu ikke. Jo, Den ramte bålet. Det var godt, den ramte bålet. Jeg er altid så bange for, at den skal hoppe af undervejs. Ja. Peter sagde også, I skal længere væk. Ja, det var fantastisk igen i år, jo. Snart knækker hende på en, så falder hun ud af. Det er faktisk det, I sagde, mere på et tidspunkt. Jamen, det tidspunkt, det var ikke det.